Hej, jeg hedder Nikolaj, jeg er 15 år gammel. Jeg spiller i AC Amager Academy U15 og U17 efter sommerferien. Og jeg har valgt at starte forløb hos Peter, fordi jeg godt kunne tænke mig at blive hurtigere. Især på de første 10-15 meter, fordi det er vigtigt som fodboldspiller. Og det, som jeg har lavet ude hos Peter, det har været mobilitetstræning, accelerationstræning, sprinttræning med og uden elastik. Og det har jeg fået rigtig meget ud af. Det kan man i hvert fald se på mine tider, hvor jeg løbet på 10 meter, løb jeg 2.19 første gang, og her i dag sidste gang løb jeg 2.07. Og på 30 meter starter jeg på 5.01, og så er jeg så kommet helt ned i dag på 4.61. Så som man kan se på tiderne, så har jeg i hvert fald fundet ud af et forløb her hos Peter. Så jeg synes, hvis du også gerne vil blive hurtigere fodboldspiller, så synes jeg helt klart, at du skal tage et forløb hos Peter.